er slet ikke nogen, der har fortalt dig om Helium. Magisk og eventyrligt, som man næsten ikke kan tro sine egne øjne. Alting, det føles let og svævende. Det er der, de syge børn bliver bragt til for at komme til kræfter igen. Det kan jeg ikke. Jeg føler ham jo egentlig bare med en masse løgn. Nej, du føler ham med en masse håb. Luk øjnene, Alfred. Så skal jeg fortælle om de magiske nætter i Helium.